Som andre bakker går havnebakken jo heldigvis både op og ned. Kommer man først så langt som her, og det gør de fleste jo alligevel, så bærer udsigten belønningen i sig selv. Omkring grundlovsdag lyser den blomstrende gyvel rigtigt op i morænelandskabet. Og her er en af skabelsesberetningerne om Anholt, og denne er måske i virkeligheden den mest enkle. På 6. dags aften, da Gud Herren havde fuldført sit dagsværk, tog han sine store sko af og tømte dem for sand ud i det der årtusinder efter blev kaldt for Kattegat, og vupti, så var Anholts dannet. Fra bybakken er der især om foråret før løvspring en rigtig god udsigt ud over ørkenen og over byen. Der er jo også geologernes skabelsesberetning, der går ud på, at bakkerne er skabt af isen for ca. 15.000 år siden. Kærlighedsstien løber på Nordbjergs kant ud mod ørkenen. Den ørken, der udgør cirka 3/4 af hele øen. Og dannelsen af ørken er sket lige efter fastlandstiden, og er sket i læ af bakkelandet, dels ved at landet har hævet sig, men også ved at havet har afsat strandvolde, samt ved nogen sandflugt. Fra øens højeste bakke, Sønderbjerg, der er 48 meter høj, får man et storslået indtryk af ørkenen og dens udstrækning. Og her kan man virkelig tale om åbne landskaber. I modlys, det vil sige sen eftermiddag eller aften, tegner Sønderbjerg sin karakteristiske profil. Samler man på solnedgange, er Vesterstrand suveræn. Her med havnen som baggrundskulisse. Men nu skal vi ud og se det landskab, som Anholt sikkert allermest kendt for. Ørkenen. Græsarten sandskæg, der er yderst modstandsdygtig mod tørke, er en af ørkenens karakterplanter. Ørkenen er et stednavn og på Anholt ikke en landskabsbetegnelse, men er det, botanikere kalder en lavhede, ikke fordi den ligger lavt, men fordi et stort antal likener eller laver karakteriserer ørkenen.
Forfatteren I.P. Jacobsen, der også var en dygtig botaniker, besøgte Anholt i 1870 og fandt blandt andet bjerguglefod, der i Syddanmark kun er kendt fra Anholt. Den er meget almindelig på Grønland og Færøerne. Vi har lige taget en hurtig afstikker til Botanisk Museum i København, for kunne det nu være rigtigt, der var faktisk nogen, der stillede spørgsmålstegn ved, om I.P. Jacobsens presseeksemplar af bjerguglefod, og den blev derfor sendt til en russisk professor, og man må sige, at svaret lod vente på sig. Revolution og verdenskrig kom på tværs, og først i 1925, altså cirka 40 år efter I.P. Jacobsens død, kom svaret, den var god nok, det var en bjerguglefod. Det meste af Anholt, også den nuværende ørken, var indtil midten af 1500-tallet dækket af skov, hovedsageligt fyr, men eg har også været almindelig. Allerede i 1591 har vi vidnesbyrd fra søfolk, der klagede til kongen over, at det var blevet vanskeligere at lokalisere Anholt, i det skovene var ved at være væk, og Anholts profil derved forandret. Revling er uhyre almindelig i ørkenen, og blandt andet mågerne synes, bæren er en lækker bisken. Selvom det er en ørken, er der også mere fugtige områder, hvor blandt andet kærulden trives fortrinligt og lyser op med den hvide, silkeagtige uld. Klokkelyngen, eller kopattelyng, som den også kaldes, er her fra udkanten af Porsemosen og tiltrækker sig opmærksomhed med et sandt farveorgie i mange rødlige nuancer. Men ellers er det naturligvis porse, vi finder her i Porsemosen. Længere ude mod fyret kan man være heldig at finde tranebær, der blomstrer omkring Sankt Hans, og kan plukkes og for eksempel anvendes til gelé i oktober. Bærene indeholder så meget benzosyre, som vi kender fra atamon, at de faktisk er selvkonserverende. Hvis man betragter Anholts omrids som en fugl, er flagget den øverste del af hovedet. Flagget er et fugtigt marint forland med strandenge og brakvandssø. Et eldorado for mange fugle og dværgternens fredede yngleplads. Flagget er nyere dato, det vil sige dannet i løbet af de cirka 100 år, der er gået efter, at havnen er blevet bygget, i det molanlægget ændrede strøm og lægeforhold. Området ser ud til langsomt at vokse hen ad Nordstranden i retning mod fyret. Anholts placering midt i Kattegat, samt øens lille størrelse, får havet til at spille betydeligt ind på temperaturforholdene, og øen er således relativt tør og varm. Anholt ligger i regnlæ af Jylland, og regn forårsaget af såkaldt termisk løft over Anholts eget landområde er meget sjælden. Ja, rigeligt er det jo. Anholt har mere at byde på. Strandkål klarer sig fint i det salte miljø tæt på strandkanten. Oppe i klitterne finder vi blåmunke og engelsød. Også den smukke stedmorblomst finder vi her. På de fugtige strandenge bag Nordstranden
er der kødædende planter. Soldug med de klæbrige kirtelhår er afhængig af det kvælstoftilskud, som uheldige insekter bidrager med. Den lille strandtusinggylden hører til blandt mine æstetiske favoritter. Dannelsen af ørken er sket lige efter fastlandstiden, som sagt, og skete i læ af bakkeladene, dels ved en landhævning, dels ved havets afsætning af strandvolde samt ved sandflugt. I dag er nogle strandvoldene overlejret af høje klitter, skabt ved sandfygning. Sandet her er groft og brunligt, i det er farvet af et højt indhold af magnetit, magnetjern, i modsætning til det fine hvide strandsand. Pakhusbugtens klitter er et eldorado for børn i alle aldre. Udklippet her fra Politiken den 17. juli 1955, hvor man kan læse: På dertil given foranledning meddeles i henhold til landpolitivedtægten paragraf 2 stykke 2, at det er forbudt at vise sig på stranden med uanstændig blottelse af legemet. Og som sagt, så er der jo strandene 26 km med den fineste sandstrand, hvor det altid er muligt at finde et sted for sig selv, hvis man ønsker god afstand til badenaboen. Hvis man vil opleve Anholt fra søsiden, er kajak det helt rigtige, og er man heldig, kan man få selskab undervejs. Der er sælreservat på Totten, øst for fyret, hvor der ikke er adgang. Bestanden af den spættede sæl er svingende, sandsynligvis omkring 500 styk, mens der kun er få gråsæler. Tidligere var der store bestande af gråsæl, og Kølnmis i dag gik fællesjagten ind. Præsten skriver således i 1742, at der årligt blev slagtet 150 sæler, der gav indbyggerne 7-8 tønder tran. Tranen blev brugt til lamper og opvarmning, og skindet blev blandt andet brugt til tasker og tobakspunge. Spækket kunne sælges eller byttes for korn. Kødet blev spist, og sælhundebøf blev anset som en delikatesse. I dag er sælen som sagt totalfredet og har ynglested på østspidsen, Totten. Spættesæl føder ungen i juni-juli måned. Ungen kan svømme straks efter fødslen, men går dog nødigt i vandet.
Ungen her er 3-4 måneder gammel og filmet på Strand i oktober måned. Vi har været tidligere oppe og i Pakhusbugten en augustmorgen lidt efter klokken 4. Det var lige her, at de 10 danske kanonbåde den 27. marts 1811 kl. 2:30 om morgenen de landede, efter at have roet den lange vej fra Djursland. Næsten 1000 mand blev landsat. En fortrop blev dog opdaget af en engelsk patrulje, og da danskerne nåede frem til fyret, var de, som det står, afmattet af at have vadet i 1,5 fod dyb og løs sand, tørstige til vandsmægtigelse og ganske uskikket til at storme frem mod de 2 snese 24 punds kanoner, der var på Fort York.